Hej og velkommen til. Ja, jeg skal spille Fortnite, og det skal vi gøre sammen med Nufi. Og jeg har en lille challenge til mig selv. Jo, det er en challenge, fordi det ændrer meget på den måde, jeg skal spille på. Det gælder ikke for Nufi, fordi han er ikke lige den store challenge kind of guy. Men han foretrækker også det andet alligevel. Det er sådan, at jeg har det med at brokke mig lidt over taggen. Og drum shotgun der, som ikke hedder drum shotgun, man hedder en primary shotgun. Og makeshift shotgun. Jeg brokker mig så lidt over alt, der ikke er en pump. Så i dag, der, ja, det bliver nok, uden at vide det, så bliver det nok noget brok simulator, fordi jeg må ikke bruge pump. så, ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det til mig selv, fordi jeg hader alle de andre shotguns. Men, ja, jeg tænkte, det skulle da lige prøves, fordi det kan jo være, der er en ny sæson, at de fjerner pumpen igen. De har gjort det mange gange før, men jeg ved ikke. Så lige at prøve at spille med noget andet, måske er også en god idé, tænker jeg. Også var det bare mig, der overtænker situationen. Men ja, også bare fordi, så kan I høre mig brokke mig, og det er nogle af det, synes er sjovt. Og det synes jeg også selv er sjovt at sidde og kigge igen bagefter, hvordan jeg bare hader det. Og så, ja, jeg går grine af det bagefter, så det er altid noget. Ja, hvor er jeg? Lad os bare komme i gang. For i dag, der skal jeg pine mig selv. Hvad skal du? Jeg skal pine mig selv. Hvad så? Fordi jeg tænker, jeg vil ikke lave et stort challenge ud af det, men jeg må ikke bruge pump. Nice. Ja, det vidste jeg godt, du ville sige. så det vil meget være, der kommer til en wine over en tag. Eller en drop shotgun, eller... Ja, det vil nok en tag mest, jeg kommer til at bruge, men... Åh, nej. Eller, kan du så join den her, eller hvad? Hvordan fungerer det? Åh, let's go! Okay. Det er den, der ikke virker. Så han er stadig dernede, så? Ja, det er. Ej, det er også lidt akavet. Ellers skal du få min tag, så tager jeg den pump herovre. Åh, ellers, han havde noget andet end makeshift shotgun. Den kan jeg godt bruge. Ja, hvis jeg bare ikke laver den om, så... Så er jeg jo good. Så lige ordnet og laver en bedre tag. Det skal du have lov til, Simon. Jeg tror, det er anden gang nogensinde, jeg har kunnet upgrade en tag. Det er nu okay. Første gang, er den gang, jeg skal upgrade for dig. Lol. Har du ikke upgradet for mig et par gange, tror jeg? Jamen tag, det er jo forholdsvis nyt, at de kommer til at spille. Jeg tror, jeg har lavet guldpumps til dig før. Men jeg har ikke lavet god tags. Fordi jeg ikke kan ramme folk, når de svømmer. Det var bare det sværeste i hele verden. Jeg har bare ikke lige en AR, så jeg... Ja, yeah, han er bare stukket af nu. Altså, er det bare dig, der har bygget det der, eller...? Det er mig. Okay. Er du lige det? Ja, det lignede bare, at der var nogen andre. Det ligner en build-fight, du har bygget. Den ene, han er disconnected. Det var ham, der stak af. Så må man godt nakke ham, når han er disconnected. 6 damage. Let's go. En bil! Det er den, jeg kom i. Nej, jeg er på bakken. Nå. Med personer i. Vi kører op til dem. Nå, er det heroppe? Ja, ja. Se, det er jo heldigt. Jo, også. God timing. Så er det nok bare et lucky shot, de har haft, så det er nok ikke sådan... Jeg har glemt. Åh. Det kan jeg ikke. Ja, de har en pickpump. Ah. Jeg sad og så noget af det der FNCS. Jeg så det både lidt i går, men også lidt dagen før. Hvad fanden er det? Det er sådan en turnering. I Fortnite. Den største turnering, det er sådan offline. Eller online hedder det. Og jeg tror, der var i hvert fald 50% af spillerne, de havde det her helt hvide superhelskin på. Det var voldsomt. Det nye tryhard skin? Ja, men det er fordi, det er svært. Det kan være svært at se. Fuck! Okay. Han har en hurtig shotgun. Nej! Han... Okay. Han havde også fart på mig. ja, det var meget hurtigt. Ja, nu... Okay, nu er det... Det er faktisk en voldsom combo, det er aldrig tænkt over. Jeg ved. Ja, chili og en hurtig shotgun. Og jeg har fået en Jonesy med. Prøv jeg stopper ham igen. Nej, nu er fint, nej! Kom, det er sgu ikke Jonesy. Nu er fint. Nej.
Ja, nu står... Fing gad ikke mere. Det kan jeg sgu da godt forstå. I will be your only. Hmm. Nej, jeg vil hellere være. Wow, så skifter der bare. Nu er 75. Ramt 22. Galen pomskader meget, hva'? Lige i hovedet på mig, 22. Jeg gider ikke, at høre, du snakker lort om en tag mere, så... Jo. Men apropos tag, hvor er der en tag igen? Wow, XD. Så får du bare til at bruge... hvis du rammer mig, så får du sgu også uses. Ja, yeah, men jeg vil da hellere bruge uses på at ramme dig, end at ramme en fucking væg. Væg, hvad sker her? Hvad er der sket her nu? Det er sgu da aliens. Ja. Du er en alien. Ja. Yeah. I can be your alien baby. Big shit. Prøv at se. Ja, det er meget pænt. Hvad er det her for nogle tegn? Næsten et par briller. En... Jeg ved ikke. Jeg tror, det er en posi. Det ligner sådan noget fra kommunisme-symbolet der. Det ved jeg ikke, hvad det ligner. Og altså, jeg er jo big brain her og gå virkelig højt op og kigge. Det er faktisk kæft, det er smart. Det er derfor, du er med. Det er sådan en stjerneagtig. Ja, det er det. Det ligner sådan lidt. Er det ikke? Det derovre, det er næsten uendelighedstegnet. Ja, det er det. Jamen, er det der, altså, det ligner, hvis nu det er det der spejre. Så passer det da vel næsten med... At hvor det tårnene er, eller hvad? Ja, nogenlunde. Ikke langt fra. Dødt. Måske ikke helt. Men hvad de der så er, det kan jeg ikke lige se, hvad det er. Oh, der er så også nogen indenfra. Fedt. Oh, der er ild lortet jo! Det er så ikke mig. Tror jeg ikke. Er mit brændt så meget? Det kan godt være, det er det. Kønne, selvfølgelig er brænder det så meget. Hvor er det over? Den anden kommer også nu. Der er et stort skjold på mig. Jeg dør. Ja, det var en fed shockwave. Jeg ved ikke om det var ham, eller om den anden bare gik ind for at prøve at reboot med det samme. Prøv at se om det er en shockwave. Jeg husker det, jeg prøvede en de første dage i den nye sæson. Det tror jeg, vi begge to har gjort et par gange. Fordi nogle gange så tror man har, og specielt hvis man nogle gange har dual-wheeled bue. Ja, det jeg troede, jeg var været over på den ene, og så har jeg bare... Ja, true. Outplayed. Yep. Outplayed by Froggy. Her kommer Froggy. Han dytter på sin vej. Eller han quacker faktisk. Eller hvad fanden gør Froggy? Quacker de ikke? Quacker? Ja. Han dytter i hvert fald ikke. Nej, det gør de ikke. det er nok det sidste, de gør, faktisk. Jo, hvis nogen lige sådan kommer til at sluge sådan en pivedyr eller et eller andet ved en fejl. Fyre et klovnehorn. Ja. God gamle. Frog, der er mange frøer lige her. Ja, det er frogs in, bitch. Det er sgu da crazy frog. Der er flere minis. Han kommer ned. Han er nok 222. Au. Lederhosen. Nice. Der er også fight herovre. Oh fuck. Holy shit! Ham der, han har en eller anden agenda mod mig også. Jeg er død herfra. Ja. Fordi man kan brænde på brick nu. Han var kun efter ham den anden, der var solo. Hvad laver han? Ham smækker du selvfølgelig ikke. Han har lagt mærke til, hvor god jeg er til ikke at brokke. Har du lagt mærke, hvor god til? Ja, hvor god jeg er til dansk, kan du høre det? Kæft, ja. Kæft, jeg er god. Det har jeg vist længe. Hvor er du henne? Hvad skulle du til at sige? Du må lægge mærke til, at jeg ikke brokker mig over pumpen. Nu brokker jeg mig bare over, at ham med anden. Ja, det er så haft en pump der. Så eller ikke, fordi han holdt bare i bund. Jeg havde ikke match, jo. Op, bøl, op! Let's go! Det er altså et Vita i dual Berettas, det her.
Jeg har mange vogne. Let's go. Og man kan lave sådan en get the biggest train in the lobby challenge. Wow. Nå. Men jeg ved det ikke. Ja, det vil du nok. How to get the biggest train in lobby challenge without Nufi gaming. But Nufi makes it hard, like my dick. Oh wow. Jeg håber også lidt at... Fuck, jeg fik chok. jeg håber også lidt at... at salg kommer tilbage til den normale næste sæson, så der faktisk lander folk her. Men jeg synes, der er tit, når vi lander her, der lander nogen. Ja, yeah, men det er ikke sådan ligesom i gamle sted, hvor der, altså, det var... Nå nej, hvor det var... Hele søveren. Det var det, jeg tiltede. Ja. Men det virker også, som om det er meget mere spredt ud, hvor folk lander hen nu. Det kan yeah. Også ja, det er også fandme. Okay, her skal der også bare smadres korn, eller hvad? Yeah. Er du en alien? Er det rigtigt? Det er sgu da mig, der har lavet det der andet der. Der er minis her. Der er Johnny Keys der. Jeg får denne bil til at køre igen. Simi. Ej. Ej. It's on the road again. Ej, pis. De rammer altså godt. Det er ikke stor fan af. Han er ramt videre også. Og knocked. Rich TV'er. Sagde dem ikke nogen, der gider se hans stream nu? Nej. Han er cracked ham der. Han er 99, tror jeg. Det er mit kældkønne. Ja. Jeg skød bare. Jeg ramte ham der. 75 skjold, uden han død. Hvem? Nå, det var hende, jeg ramte. Nej, det var... Ej, det er uheldigt. Ej, det er da uheldigt. Sorry, Tarana. Det... Men jeg kan godt lide, når du kommer tilbage som et ghost, så er bare helt casual. Altså, ja, hvis der er ikke noget revenge der. Nej, altså, hvis der var mig, der kom tilbage som et ghost, så havde jeg sgu da gået efter revenge. Bare hornlede en. Det er jeg. Det var sådan en hornlede en. Det er mig, uha. Hvad var det for en bil, du reparerede? Oh, den smadrede hurtigt. What the heck? Den gjorde ikke bare en damage på den der hold. Good evening. Nej, kønne, det var det irriterende sted, at den lige skulle ligge de der. Hvad har jeg gjort? Du var bare dum igen. Åh, det hænder. Vent, der lige blev rebootet. Det? Det skal de da ikke have lov til, skal de? Nej, jeg tænker det. Du. De er ikke tilfreds. Hvor fanden røg han hen, ham der? Ja, det ved jeg ikke. Jeg tager lige bålet her, du med. Også en shocker i bålet. Han nok en. Fishfather. Nej, jeg har en explosive. Okay, Rack. Okay, jeg kan ikke ramme. Nej, nice, du kan ramme. Det er en fisk. Deal kill. Vent. Jeg er flopper. Hvordan skal vi bruge flopper? Ja, jeg skal spise den nu. Bare ud nogen. Vi skal bare ud af bilen, inden vi tager riften. Hvorfor dog det? Vi kan også tjekke, om de har fikset det. Måske ikke det time. Jeg vil rift. Er du klar? Wait, cannot do that right now. Wait, hallo! Dommer! Også nu kan jeg. Er du klar? Ja. Jeg skulle lige til, at vi blev skamet med sådan der. Det vil jeg ikke være tilfreds med. Tak, git. Tak, git, tak, git, tak. Waka, waka. Tak, git, tak, git, tak. Også this is Fortnite. Dumme, dumme, dumme. Så blev vi. Så jeg ved ikke, hvorfor det skulle blive indisk lige pludselig med. Men det gjorde det sgu. Så er en halv sådan af mig. Nice. Jeg cracked ham der. Nice, knocked. Shit. Det gik hurtigt. Yep. Han tager ham med. Han bærer. Gør han ikke. Fød. Åh, det synes jeg, der fortjente det der. Det kan noget. Det er faktisk sådan lidt et eldans moment. Ja, det er det. Den type er jeg bare ikke. I flertal. Sådan en typer. Ja. Åh, oh, nej. Ah, det var dumt. Stærk kønne. Ja, men fik ikke dig med ud. Nå, nej. Men... Men Mats, det er nok lidt vigtigt lige nu. Han er også en joker, du har med, ikke? Nu. Nej. Men jeg har... Ja, det er... Jeg en lille smule med, så... Jeg har også to medkits. Jeg har to medkits bag dig. Det var en doubt. Det tog min mat. Hvor er han her? Ja, det tror jeg. Ej, men jeg bit din doubt now. Wait. Ja, spiller han er sådan en type der bare holder i bund.
Wait fucking hell. Den havde du ikke klaret med intact, den der. Så må de nakke mig de andre, det er sgu lige gøre med. Det gør de også, men... Bye, have a great day. Ah, han står deroppe, nej! Åh, ja, det eneste, de kan lige måtte have der, det var en lille bue. Ej, det er rigtigt, det er nok ikke klart. Men der er one-pumper, men ellers er jeg klart, der er one-pumper, nej. Det, ej, det føles godt at ældre end som der, så er jeg faktisk lidt ligeglad med, at jeg tabte den der. Push. Det var sådan en feel good moment. Kom respawn med en. Wait, den er ikke engang lå det med mig. Nej, det er... Nå. Der er nu er den med mig. Men markeringerne, de er der stadig. De kommer sikkert bare sådan, pup. Ja. De er ikke kommet med mig nu, du så stiller på mig. Og der, ja, der var de. Bedre til at flyve. Nok er det en, nice. Som døde helt. Så det var ikke et nok. Hold kæft, hvor er jeg god, mand. yes. Vil jeg gå ud og kigge om den der kiste er der, fordi jeg kan mærke... At du får en big pump til mig? Det bliver rigtig uheldigt, hvis jeg gør, men... Jeg får sgu en big tag. Der er en lama her, det vil vi også gerne. Efter det er godt, jeg gik herude. En RPG. Kønne, det er ikke en... Jeg kan så lige... Det er ikke en big tag. Nej, det er det ikke. Men det er noget, der er big i hvert fald. Så, og, ja, det kan vi også and godt med. And it is not mine, peen. Nej, det er det ikke. Joink. Eller hvad? Jeg ved ikke, om det var joink, eller om det var et savior. Nu! Det er fint, vi tog bare... Vi joinkede ja, ind med. Det er okay. Jeg skal bare vente okay. På min RPG, hvor vi har reload igen. Teleporter rundt. Ikke 20. Ikke nok. Der er sgu da radio. Venstre. Ja. Der er en der. Nej, det var Jonesy. Oh. Wow, okay, jeg ved, hvor du er. Jeg kunne nærmest ikke se det. Nej, det er derfor, det er så godt, det skal ind der. Og for alvor det. Det er lidt pay to win-agtigt. Oh, fuck. Okay. Jeg har sgu været lidt skuffet igen. Det er jeg ikke helt tilfreds med. Ja, vi prøver sgu lige noget solo her, tænker jeg. Og se om jeg kan klare det bare lidt bedre. Join mig! Join mig! Ej, skyd mig. Join mig. Kom så. Hvordan? Join mig. Let's go. Ja. Og dig? Ah, pis. En ting, jeg er faktisk ret glad for, der ikke er sket, som jeg har frygtet rigtig meget, det er, at alligevel nogle dage siden, jeg har fået et guldvåben med en NPC. Bare kørte nok også en uges tid siden, for jeg skal glemme at snakke med dem. Jeg havde lidt frygtet, at i dag var dagen, at jeg fik en guldpump off spawn eller andet, så jeg ikke måtte bruge den. Det havde sgu været lidt sad. Jeg synes, jeg der ramte mere den der. Bumper det ikke. Ja, nu har jeg så ikke flere af dem der. Nu skal jeg få her med mental attack. Det er lækkert det her. Det kan jeg ikke... Det er ikke som, at han var fucking game med ham. Det var måske lige møde sådan en, når jeg kun har en grøn tag. Why? Der er en big pump, og jeg havde en grøn tag, for jeg først fandt en tag der. Jeg var lazy. Jeg havde været i... Props, jeg havde været i... Risky. Lige forbi Spire, der var jeg selvfølgelig ikke over det hele. Det kunne jeg ikke nå. Op på der med bjergene, op omkring Lazy, i den der, det der hus der med revolvermanden. Først da jeg kom ind i Lazy, finder jeg en tag. Der er det rigtig nogle steder, jeg kan upgrade. Når jeg faktisk gerne vil have en tag, hvorfor er de så ingen steder? En pump, den må jeg ikke tage. Jeg skulle måske have taget den alligevel, sådan at ham ovenover mig, han ikke fik den. Skade er jo ingenting. Jeg er ikke mat. Jeg havde attack. Og nu vil jeg ikke. Nu må jeg godt brokke mig. Oh my fucking god.
fucking mange mats. Fuck, den skader ingenting, den her. Han har også en tag dog. Hvorfor skader han så meget mere? Han er så big, han er så. Altså, man rammer 26 i hovedet med en shotgun. Det er ikke verdens største fan af, det indrømmer jeg da gerne. Selvfølgelig skal han lige ramme mig, det er klart. Den er han ikke tilfreds med. Det er jeg heller ikke ved. Ej, det er kun noget. Der er sådan en big pump, det er ikke eller? Det var en guldpump. Ja, yeah, jeg vidste det. Selvfølgelig er det en guldpump. Alle har guldpumps. Pack er lort, men det lykkedes. Farvel. Jeg skal ikke bruge dem. Jeg kan ikke gå ind i min server. Jeg kan ikke droppe min tag. Oh my god. Altså, ja. Yeah. Var det en svær challenge? Nej. Det var det jo nok ikke. Men når man elsker pumpen så meget som mig, og ligesom alle andre nok også gør, så... Eller nu fik jeg ikke. Eller han kan også godt lide, men han kan bedre lide taggen, og jeg forstår det ikke, fordi... Ja, okay, vi kan lige lave to her. Ja, den er sgu bare ikke lige samme. Det er den altså ikke. Så. Du behøver ikke spille med den mere, medmindre det er off-spawn, og ikke finde pump. Det går for at vælge det op. Det skal jeg ikke lige engang ud i det her. Cancel. Så. Ja. Tak fordi I så med på den video, hvis I kunne lide den. Og så vil jeg gerne lade like, og abonner på kanalen, og så kan vi få pris på. Og så må vi have en rigtig god dag. Hej.